Da jeg var 14 år, der kørte jeg hjem på cykel fra en veninde og blev antastet af en voksen mand, der tilbød mig penge for at gå op til naboen. Og han blev ved med at følge efter mig og holde fast i min cykel og kom med alle mulige ulækre tilbud. Og jeg var rædselsslagen. Heldigvis så holdt han op med at følge efter mig og vente om, så han ikke fandt ud af, hvor det var, jeg boede. Men jeg kender nærmest ingen kvinder, der ikke har været udsat for overgreb i mindre eller større grad.